Mit navn er Mathias. Jeg og 3 medstuderende fra Arkitektskolen er i gang med at undersøge potentialet i at bygge med lerjord i Danmark. Hvad nu hvis vi kunne bygge huse med den ler og den jord, som vi alle sammen står og går på? Vi mennesker, vi har i hele verden i tusindvis af år bygget med jord og ler. Men da industrialiseringen den indtraf, der blev det her fundamentale materiale langsomt udfaset i den hele vestlige del af verden. Få steder i Europa, der bygger man dog stadigvæk med det i den moderne kontekst. Og det er de erfaringer, som vi tager afsæt i. Bearbejdningen, vi vælger at fokusere på, det er stampning af lerjord. Det er en metode, hvor man komprimerer den her moræneler, som ligger lige under den øverste meter muljord. Den komprimerer man til et trykstærkt materiale. Faktisk så trykstærkt, at internationale studier de har vist, at vi kan bygge op til flere etagers bærende konstruktioner i lerjord alene. Det er dog ikke den eneste fordel, når man bygger med jord. Vi har blandt andet termisk lagring. Når man bygger en væg i lerjord, så har man så stor en masse, at den gennem dagen kan oplære solenergi og langsomt over natten frigive. Vi har også akustiske egenskaber, store kvaliteter. I kraft af materialets masse og også den ro overflade, som man opnår i en lerjord, så kan vi udligne akustiske svingninger. Når man bygger med ler, så har man også lave materialeomkostninger. Det er et materiale, vi finder og graver ud direkte under vores fødder. Og ofte er det faktisk et materiale, som alligevel skal bortskaffes fra andre byggepladser. Desuden har vi et meget lavt energiforbrug i produktionen. Vi bruger kun 1% af energiomkostningerne sammenlignet med brænding af teglsten. Det største potentiale, vi dog ser ved lerjord som byggemateriale, det er regulering af indeklima. I dag der lider rigtig mange mennesker af under at bo i huse, gå i skole, gå på arbejdspladser med så dårligt indeklima, at de faktisk bliver syge af det. Leren i lerjord kan dog virke som fugtbuffer. På den måde kan man absorbere og afgive fugt over dagen. Og på den måde kan man afhjælpe det store behov, vi har i dag, for at skifte vores luft i vores huse gennem mekaniske varmepumper og store ventilationssystemer. Det grønne ved vores idé er altså, at vi har et materiale, stampet lerjord, der både i produktion og i anvendelse kræver et minimum af energi. Det giver et naturligt materiale, der kan aflaste vores energikrævende driftsinstallationer i vores moderne byggerier. Vores målsætning det er at kunne etablere en produktionsvirksomhed, der arbejder med at udvikle og introducere stampet lerjord som byggemateriale i en dansk kontekst. Hvis vi modtager mikrolegatet, så skal pengene gå til at foretage undersøgelser i samarbejde med Teknologisk Institut, så vi kan skabe den fornødne dokumentation for at implementere lerjord i dansk byggeri.